God aften i stuen. Mit navn er Søren H. Boskov. Jeg er instruktøren bag Kultbaskerne, Bean og Jagtos. Jeg skal til Sjule, da der er noget, folk slet ikke har fanget. Eva var ikke den første kvinde på jorden. Det var Lilith, og det er straks en helt anden historie. Vi befinder os i år 2076. De 3 astronauter, Lilith, Sam og Captain Cook, er blevet sendt på en rumekspedition fra New Houston på Mars ud for at lede efter liv på andre planeter. Efter 9 måneders søgen bliver de suget ind i et sort hul og lander i en frodig have. Her finder vores hovedperson, Captain Adam Cook, ud af, at alting går i ring. Selv skabelsen går i ring. Jeg har samlet et helt fantastisk hold af nogle meget kompetente filmmedarbejdere, som jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde sammen med.